Velkommen til webinaret Hjernesmart møder angst. Mit navn er Annette Prehn. Jeg har i en årrække arbejdet efter mottoet forskning til folket, skrevet en række bøger omkring hjernens spilleregler i et jordnært sprog, der er til at forstå, huske og anvende. Og webinaret i dag bliver sendt i anledning af, at jeg simpelthen lancerer en podcast nu. Den hedder kort og godt Hjernesmart, og de første episoder er allerede til at finde der, hvor du normalt finder dit podcast-indhold. Om det er på Spotify, Apple, iTunes eller hvad søren det måtte hedde, så går du bare derind, og så søger du på Hjernesmart, hvis du gerne vil høre episoderne. Min tanke med podcasten, det er, at den kommer til at lægge arm med nogle af de kulturelle dogmer, vi har i den her tidsalder. Fordi der er nogle af de dogmer, vi kører efter, og nogle af de vaner, vi får fulgt, som rent faktisk er hjerneklodset og som arbejder imod vores gode intention. Og det kommer jeg til sådan skridt for skridt og episode for episode i podcasten at kigge på. Og det er den podcast, du gerne vil opsøge, hvis du vil blive dus med din hjerne, hvis du vil vide mere om, hvad det er for nogle julelege, som hjernen laver med dig. Det er nemlig ganske mange. Det kan også være, at du gerne vil have hjælp og god støtte i at kunne håndtere svære følelser, eller måske er i nært samspil med andre, som kan have den udfordring. Det er også den her podcast, hvor jeg vil zoome ind på nogle af de pointer, som allerede er givet, og nogle af den viden og de værktøjer, som jeg allerede har formidlet i visse af de her mere end 20 bogtitler, som jeg har skrevet de seneste år. Fordi det er rent faktisk sådan, når man skriver en bog, så er der nogle pointer, der bliver opdaget og som ligesom bliver bredt ud. Og der kan sagtens ligge nogle gode at gemme sig på side 159 nederst til højre. Og det er også en anledning podcasten her til simpelthen at få belyst noget af det, som jeg vurderer er samfundsmæssigt relevant, men også relevant for de enkelte fællesskaber, vi indgår i, og de individer, vi nu engang er. Min egen baggrund er inden for sociologien, og jeg har i en lang årrække, siden jeg blev vidensiværksætter i 2005, formidlet det felt, der ligger mellem sociologi og psykologi, som hedder socialpsykologi, samt det felt, der hedder anvendt hjerneforskning. I forhold til de første episoder, der er lagt ud, jamen, så vil du finde en titel som Lider du af angst? Du vil også finde en titel, der hedder Hvorfor jeg aldrig gik Lucia på min skole, om angstens væsen. Du vil også finde en episode, der hedder Tag følelser med et gran salt. Og jeg håber, at disse i sammenhænger også med senere temaer, kommende temaer i podcasten vil berige dig, og måske også give nye indsigter i forhold til, hvad der er på spil inde i mennesker og mellem mennesker. Det er i hvert fald det, som ligger mig meget på sinde. I forhold til dagens tema her og webinaret Hjernesmart møder angst, så synes jeg lige, vi skal starte med et par facts, som er tankevækkende. Og det ene er, at det vurderes i dag, at op imod en tredjedel af os på et eller andet tidspunkt i livet kommer til at kunne få en angstdiagnose. Og når man spørger organisationer, Sundhedsstyrelsen osv., hvor mange danskere lider egentlig i dag af angst, altså hvis vi bliver i den terminologi et øjeblik, jamen så er tallet op imod 200, 300, måske 400.000, som rent faktisk er berørt af det, vi kalder angst. Angstlidelserne er også, de har knopskudt, kan man sige, siden diagnosen oprindeligt blev stillet, så der kom flere og bredere underdiagnoser til. Skal vi også være opmærksomme tvangstanker, generaliseret angst, social fobi osv. Nogle underdiagnoser, som du sikkert er fuldt ud bekendt med. Men det er som om ikke, at angsten breder sig, så i hvert fald, at evnen til at sammenhænge, den ligesom den er der blevet skruet op for. Og i webinar i dag, der vil jeg gerne give et kig ind på det, vi kalder angst, og se det med nogle hjernesmarte greb og nogle hjernesmarte værktøjer. Så det er mit ønske, du får noget med herfra, som gør, at du måske kigger mere nuanceret på begrebet, fænomenet angst, og også får hjælp til at kunne tilgå det og få beroliget de følelser, der kan være særdeles meget i oprør. Jeg ved godt, at det for nogle af jer, det kan være i personligt berørt. Det kan også være, at jeres tilgang er mere professionel art eller begge dele. Jeg ved godt, det kan være et meget følsomt emne, og jeg vil forsøge at behandle det både nænsomt, men også med den vigtige tale, som jeg synes, det hjernesmarte univers rent faktisk tilbyder.
Det allerførste, som jeg vil lave som nedslagspunkt, det er at introducere